Kommer kommer ind i kammeret, altså. Gode kammerat. Kommer de sikkert løbende ud til, der gør de. Jo, det kan man godt forestille sig. Det der. Kommer ind, Theo. Det er kun Theo. Theo, hvor kommer han? Skynd dig, kommer han. Nu kommer deres kammerat. Det er nummer 5. Ej, er de din bedste venner, eller hvad? Ja, det er det. De gider ikke rigtigt, at det regner. Nej, det er, de kan ikke lide regnen. Hvorfor ser jeg ikke ham herovre? Jeg havde det så sammen. Jo, prøv at se, hvad der sker nu her. Det gør du igen til dem. Jo, det gør jeg også snart. Så du det lige? Lige da han kom der, så kendte de på. Lige nu kommer de. De havde regn. Kan du kaste dig? Gider ikke. Jeg kan godt have vores dip igen. Ej, jeg prøver lige over. En gang har hesten været herude. Ja. Hvorfor har du et kamera? Får jeg filme dem? Ja. Har de en eller anden idé, om du har noget i lommen? Ja, det har de. De ved, jeg har det. Det ved de altid. Kommer du til at gå ind til den? Ja, det gør jeg. Du har en Star Wars-kasket på. Ja, det har jeg. Det er rigtigt. Oh, skat. Ja. Oj. Ah.
Yeah. Oh, yeah. Thank you.
Ja. That was sassy.